Ja, der findes mange af dem. Skønne og gribende ord. Fra vi er helt små, øver vi os på dem. Industrialisering er også et vanskeligt ord. Der er både de ord, der rimer. Jørgen Jørgen Jyde sejlede i en gryde. De historiske, der vækker minder. Kartoffelkuren. Kartoffelkuren. Det er værd, det fald. Og så er der dem, der kan få os helt op i det røde felt. Jeg synes, det er en led større. Endnu en gang er der opstået debat om, hvad man kalder personer med afrikansk herkomst. Jeg kan ikke forstå, at han er så elendig til engelsk, at han ikke ved, at det hedder negro. I weekenden bliver de mange ord hyldet for 10. år i træk, når Aarhus åbner dørene op til litteraturfestivalen Vild med ord. Og to, der til hvert fald også er vilde med, jeg ligefrem afhængige af ord, det er jer to, sangerinde Søs Bjerre og forfatter Leif Davidsen. Hvis I nu her først med ét ord skal beskrive jeres eget forhold til ord, hvad vil det så være for et ord? Søs? Nej, først, eller ja, men altså, hvem der er nu? Afhængig. En gang til. Afhængig. Afhængig, ja. Jeg tror, jeg vil sige inspiration. Inspiration. Sådan. Synes, jeg ved, at du blandt andet har en, apropos inspiration faktisk, sådan en indre ordskuffe, kalder du det, som du sådan går og putter ord ned i, og så øver du dig med dem, med vennerne. Hvordan er det fungerer med skuffen der? Det må du lige fortælle. Jamen, det er jo i virkeligheden et helt skuffe, der er både af ord og billeder og lyde og lugte og alle mulige ting, som jeg bruger i altså hele mit liv. Men med ord, der er det meget... Jeg tror, vi er mange i min omgangskreds, som gør os umage med at bruge vores sprog på en god måde og ikke altid sige de samme ord, fordi det har vi bare observeret, at vi selv har været slemme til. Så jeg synes, mange af mine venner har virkelig nogle kongeudtryk, som jeg bare lytter til en gang, og så tænker jeg, gud, det skal jeg huske. Og så halvdelen af dem glemmer jeg selvfølgelig. Men jeg prøver i hvert fald. Nej, du sad lige og viste os før, at du var stadig analog. Du har en lille bog i indermanden. Ja, er det din skuffe? Med. Skriver du ord ned, eller er din skuffe fuld efterhånden? Jeg har mange notesbøger liggende derhjemme, og det jeg gør der i den notesbog, der skriver jeg lidt, som synes siger, altså lugte, det kan være replikken i et S-tog, man hører, det kan være vejret, det kan være lugte, det kan være et måltid, hvordan det påvirker, fordi det er ligesom en slags bank, man jeg så har, når jeg så skriver, så kan jeg trække på den bank, uden jeg nødvendigvis behøver at kigge i notesbogen. Det har jeg altid gjort, altså på den måde, og det er jo en måde at øve sig på, ikke? Sige, i stedet for at tage et billede af et eller andet, så siger man, hvordan vil du beskrive det her, den her bygning, det her menneske, det her ansigt, i ord, i stedet for at bare tage et billede. Og det er jo også det, du skal som forfatter, så det er jo en genial måde at øve sig på. Det er jo virkelig dejligt, det der med at netop sidde i toget og overhøre en samtale fra en helt fremmed mennesker. Og det, jeg tror bare, det er også det, vi gør, at vi er ligesom åbne hele tiden. Altså, man tager så mange ting ind nogle gange, hvis man, det kender du sikkert også, hvis man er ude, bare gå en tur et eller andet sted herinde. Sådan, jeg bliver helt træt bagefter, fordi man ser så mange ting, og man samler det sammen, og man husker det. Og jeg har sgu også mange notesbøger, man skriver ned i, eller skriver de sms'er til folk, fordi man tænker, ej, den her person vil synes, det her er sjovt. Og det er jo, hvad kan man sige, nutidssproget, det man kan høre i et S-tog. Noget andet er gamle udtryk og vendinger, som man nogle gange har det med at gå lidt bort, havde jeg sagt. Et aktuelt gammelt ord, hvis man kan sige det, som mange derude måske hæftede sig ved i går ved prins Henriks bisættelse, det var allersom dejligst. Og det var et ord, som prins Henrik havde brugt til at beskrive dronning Margrethe som den allersom dejligste blomst i haven. Har I også et gammeldags ord? Det her smager jo helt fantastisk at sige. Har I også et gammeldags ord, I sådan prøver at advokere lidt for? Jeg har mange, altså kulhøen, flanere, panettengryn, mundhugges, der er masser. Som, der er mange favoritter. Favoritter, ja. Fordi dansk er et fantastisk sprog, og det er faktisk et af verdens største sprog. Det glemmer vi nogle gange i vores lille land. Og det er jo et sprog, der er meget rigt, hvis man bruger det. Så er der mange ord og mange nuancer, man kan sige, eller udtrykke forskellige følelser eller stemninger. Ja, det er jo netop det, at vi kan bruge... Vi har så mange forskellige ord, vi skal bare huske at bruge dem. Ja. Og en taxichauffør, har du en gammel, jamen, har du en gammel favorit? Jeg kan bare lige huske, eller nu kommer jeg i tanke om, at der var en taxichauffør, der sagde til mig i går, at det var da også plagsomt. Det synes jeg er et meget dejligt ord, ikke? Ja. Plagsomt. Det går næsten helt ondt i maven. Det er bare lederen, eller... ja, så plagsomt siger egentlig mere, ikke? Det er de der vokaler, der giver det noget farve. Ja, I lever begge to af at sætte ord sammen. Og vi skal lige dykke lidt længere ned i jeres arbejde. Synes, jeg vil gerne vise et klip fra en af dine sange, som hedder Kære farmor, du som er i Herlev. Kære farmor, fik du kysset
Jeg er jo vild med ordspil, så jeg synes jo, det er fantastisk det her. Hvordan blev du, som er i himlen, til du, som er i Herlev? Jamen, det er jo faktisk en virkelig konkret sang, og kæft, det var mærkeligt at se. Det er lang tid siden, jeg selv har lyttet til den egentlig, men det er jo bare en række spørgsmål, jeg vil stille min farmor. Og på det tidspunkt, hvor jeg skriver den, der er i hendes hus i Svendborg, hvor jeg er flyttet ind, fordi min farmor er kommet på plejehjem i Herlev, og hun var enten med at være desværre meget senil i mange år. Og på det tidspunkt, hvor jeg sidder i hendes hus og kigger i alle hendes gamle ting, og der går det jo op for mig, at jeg har glemt at lære hende at kende. Mm. Og ja, så kom den der sang virkelig bare sådan ud af mit hoved. Og så måtte det jo nødvendigvis være Kære farmor, du som er i Herlev. Det kunne lige så godt have været altså, himlen. Hele sangen vokser ud af den gode linje. Ja, fuldstændig. Ja. Men det var også bare det med at sidde med hendes ting og dufte hendes tøj og kigge hendes køkken og alle de... Altså, og det var jo fordi, jeg kunne godt have udnyttet tiden, mens... Sådan. Leif, vi har lagt din første roman her, og jeg ved, du kan den udenad, for ellers ville jeg have læst den op. Den første linje, prøv lige at citere den. Ja, det kan jeg udenad. Den hedder "En hvert menneske med et fjernsyn kendte min kone Charlotte, derfor fik de mystiske omstændigheder ved hendes død en del omtale i pressen." Og netop den linje skriver du i en lufthavn i Moskva, og kommer til at ende med, at du faktisk får startet din roman? Ja, jeg sad fast på grund af noget visumbrev. De ville ikke lukke mig ind, jeg havde ikke noget at læse i. Det var før mobiler og noget som helst, og fax og net. Så jeg sad der, jeg kunne ikke ringe til nogen, for der var ingen telefon, og jeg kunne ikke snakke med nogen, og de ville ikke kontakte mig. Og så tog jeg en blok og en blyant, eller en kuglepen har der været, og så skrev jeg den sætning, og så skrev jeg en sætning mere, og... Jeg skrev faktisk første tre kapitler til min første publicerede roman ud fra det var den sætning, og jeg vidste kun, at det var altså Charlotte, og hun er gift med en, der hedder Paul, som er ligesom ham, der står bagerst. Hun er en hotshot-stjerne i fjernsynet, han er en lille jurist i Socialministeriet. Det var dengang i slut 70'erne, man talte om den bløde mand, han døde nok sammen med dinosaurerne, men han var meget, meget op i tiden dengang. Og der voksede altså hele romanen ud af den sætning, og det sproglige, altså det billede, sproget skabte i mit hoved, og derfor tror jeg, har jeg aldrig glemt. Der er masser af andet i mine bøger, jeg har glemt alt om, men ikke den sætning. Nu har jeg bedt jer om at forberede jer lidt, for vi skal teste jer lidt på det her med ord, og vi hedder jo Aftenshowet. Og det er jo lidt en skør blanding af lidt dansk og lidt engelsk. Og jeg tænker, vil I prøve at skrive noget? Jeg har nemlig bedt jer om, hvad I måske kunne synes, vi kunne have i stedet for, hvis vi skulle nu bruge det her med synonymer og være lidt kreative. Okay. Leif, du havde flere. Han er helt på. Altså. Ja. Han har simpelthen forberedt sig så godt. Nej, jeg tager to. Godt. Jamen altså, skriv endelig. Okay. Og det kan være, du kan læse op, mens du skriver. Synes, hvad jeg har skrevet? Ja. Jeg har skrevet mellemtimen. Mellemtimen? Ja. Ja, det er fordi nyheder. Det var en time, ikke? Er vi ikke enige om det? Det er jo allerede der, har jeg noget rigtigt. Og så fordi det her tidspunkt, der forestiller mig, det er, at vi er lidt imellem, at det er dag og aften. Og måske, nu har jeg jo ikke lige selv nogle børn, men jeg tænker sådan, det er nok lige det der tidspunkt, man har spist. Børnene er måske ikke blevet lagt helt i seng endnu. Så det er måske en meget god, fordi mellemtime er jo også, når man er fri i skolen. Så det er måske lige sådan lidt et... og godt gammel den time, hvor man ligesom lige giver ned. Og sætter sig og kigger på TV. Og tre stykker over ved dig. Hvad står der der? Jeg har skrevet efter fyraften. Jeg rækker den lige op her. Den her efter fyraften, ja. Og så har jeg skrevet nyhedsdesserten. Nyhedsdesserten. Den jo lige efter TV-avisen. Og så har jeg skrevet eftermiddagen. Det er lidt det samme. Men nyhedsdesserten, synes jeg, var meget godt. Fordi dem, det jo... De går lige videre til nogle DR-chefer, det her. Nu synes jeg også, man må så sige, at titler på venlige bøger eller TV-programmer, man kan jo ikke have sådan et indarbejdet begreb som aftenshowet. Ja. Som har været så længe. Hvis man så laver titlen om, så vil jeg ved med, at jeg ser og forventer, at I laver programmet om. Lidt om. Ja. Jamen, det kan være, der er lidt food for thought, som jeg nok burde finde et dansk udtryk for, men det kunne jeg så ikke lige der. Nu skal vi jo nu faktisk... Nu tænke over. Ja, lidt at tænke over. Men det var også bare sådan lidt kedeligt. At tænke over, det er ikke kedeligt at tænke over noget. Ikke? Nej, det er da meget vigtigt at tænke som over som udtryk. Det. Tankesnack. Nej, ja. Snack er også engelsk. Snack, ja. Oh, vi har et engelsk problem her, kan jeg godt høre. Det er også for dårligt. Jeg synes, de var gode. Prøv at vi skal snart til at sige farvel. Og det har vi jo sådan her i fjernsynet, hvor vi får besøg i mellemtimen, nyhedsdesserten her. Der får vi jo rigtig mange gæster, og derfor skal vi altid sige farvel. Og så bliver det held og lykke, pøj, tak fordi I kom. Og det bliver sådan nogle floskler. Prøv lige at høre.
Pøj på scenen. Alt muligt knæk og bræk med bogen. Knæk og bræk med det. God vind. Alt muligt held og lykke med det. God vind. Tak skal du have. Råden er hermed givet videre. Opfordring givet videre. Tak fordi du kom. Tusind tak fordi du kom. Tak for jeres besøg. Tusind tak fordi I kom. Tak fordi du kom. Selv tak. Ja, og det er svært at blive ved med at finde på nuancer. Kan I hjælpe mig lidt? Hvordan bør jeg sige farvel til jer nu? Altså først og fremmest må du aldrig sige farvel til medarbejdere, der får deres løn for at være her. Nej, det gør I jo så ikke. Nej. Så du er ikke kan man jo sige, længere, eller? Så synes jeg egentlig faktisk, at farvel er da et udmærket dansk ord. Det synes farvel. Du? Ja, det synes må jeg. Vi godt bruge lidt mere. Ja, man kan også bare sige, at det var en fornøjelse. Ja, jeg skulle til at sige noget med glædeligt at møde dig, eller... Mm. Ja, det prøver vi så heller ikke. Vi håber, vi ses igen. Ved I hvad? Det var en fornøjelse. Det var rigtig glædeligt at møde jer på gensyn. Jeg håber, at vi ses igen. Farvel. Farvel. Nu skal jeg lige hive jer med herover. Jeg ved ikke, om I...